Det vi er i gang med her lige nu, det er at få sat det allerførste vindue i vores pandabyggeri. Og det er jo ikke virkelig som helst vindue, fordi alt det her byggeri er krumt eller dobbeltkrumt, og der er ikke nogen rette vinkler eller noget som helst. Så det man kan se, at hver enkelt vindue er helt specielt fremstillet og passer lige nøjagtigt ind der, hvor det skal være selvfølgelig. Når man ser tegningerne af pandaanlægget, så kan man se, at der er nogle betonforskalninger, som skal forestille, at der har siddet nogle bambus. Når man skal støbe den slags, så i stedet for at lave en form, jamen, så bruger man rent faktisk ægte bambusrør. For på den måde, så får det den helt rigtige variation og den helt rigtige aftegning af bambus. Så det kan man holde øje med, når man kommer ind. Det er rent faktisk bambusrør, der har siddet i alle de her støbninger. Noget af det, der også er rigtig interessant ved byggeriet her, det er, som man kan se, så er der virkelig mange faggrupper, der arbejder side om side. Så hele tiden skal de gøre plads for hinanden, så skal betonstøberen forbi, så skal elektrikeren ind, så skal klarmesteren have sat sit vindue i. Hele skal glide, og der er meget lidt plads. Da man skulle lave sikkerhedsbarrieren mellem byggepladsen og elefantanlægget, så havde man nogle standardmål for, hvor langt en elefant kan række ud. Og det havde man så ligesom sat hernede, fordi så vidste man, så kan elefanterne ikke komme til skade, og de kan heller ikke komme ind og tage fat i noget. Men der havde man altså glemt at stå højde for Chang, vores nye hanelefant, som har en ekstra lang snabel til synlighederne. Så han kunne faktisk nå ind over barrieren og få fat i ting herinde. Så det måtte vi selvfølgelig gøre noget ved i en fart, så hverken arbejder eller elefanter kom noget til. Så barrieren blev rykket et stykke ekstra, så der kom lidt mere afstand på. Fantastisk festlig mærkedag, vi nu skal igennem. Og til næste år, så er der jo to pandaer, som kommer til at sætte deres poter på dansk jord. Vi skal have tre korte. Hurra! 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 Og et langt. Hurra! Kom med, hvor vi løber.